Alright, partner. Keep on rolling, baby. You know what time it is. En motorcyklist kører alt for stærkt på motorvejen. Efter en lang forfølgelse drejer motorcyklisten endelig fra, og betjenten kan vinke ham ind til siden. Hej, skal vi snakke med dig? Det er færdspolitiet. Du kører for stærkt. Så lad det være. Ja. Er det din motorcykel? Ja. Jeg hoster lidt, men i tomgang, der laver man lige så meget som mus, der pisser på en tot vat. Okay. Nu skal du se, der er jo optaget en video af din kørsel. Ja. Og der er en måling på 177 km/t herude ved Lunderskov. Jo. Og det bliver du sigtet for. Så er hun til at køre på. Ja, det er det. Sæt dig ind i det. Ja. Det er jo ved 160 derovre. Ja, det er der ikke at gøre ved. Ja, jeg var da godt, du kan filme, at jeg kørte alles der. Den synd og en skam. Det var da godt. Ja. Hvor tit plejer du at køre stærkt? Jeg gør altid. Det gør også i bil, det er jeg ligeglad med. Om sådan en fart lider lidt klattermis. Det går jo, det plejer at gå fint. Hvordan vil du køre, efter du så får dit kørekort igen? Det ved jeg ikke, det vil jeg ikke sige her. Det er nok det samme, tror jeg. Fra 0 til 100 på meget hissevis. Keep rolling, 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 keep rolling, rolling.